Ham der, han er helt klart en button. What the fuck? Your skull is softer than your belly. Ja, helt klart en bottom. Justesen. Hvad? De er efter dig, Justesen. De to big boys. Jeg er stadig en big boy efter mig. Jeg tror, det er en big boy, der efter dig er løbet væk, Emil. Ellers så er Nej, der da han er stadigvæk. Hvad med dem alle tre? Jo, der er 3 efter mig. Sindssygt. Er der nogen efter Anton? Ja, jeg har en kæmpe. Jeg lige dræber, fordi jeg er træt af at skulle løbe udenom den. Okay, min big boy stoppede, tror jeg. Jeg kan ikke finde Cut ham. it a bit close. Han gemte sig. Han gemte sig så hårdt. Jeg hader, når de gemmer sådan. Jeg ved ikke engang, hvordan de kan gemme sig. Godzilla. Ja. Jeg har 1044 guld. Hvad skal jeg gøre med det? Jeg har 1083. Køb firebombs, ja. Firebombs, fucking god. Det er bare nederen, de tager et hit Ja, til dig. det gik lige op for mig, der kommer en boss i næste runde. Ja, udover alt det andet lort. Oh my god, jeg misser min bil. Emil, jeg tror vi collider lidt med den. Han døde. Jeg ved ikke om han blev... Hvad? Jeg var stuck inden. Holy shit, så det sted. Ja, jeg ved. Det har det på video. Kunne du ikke have kravlet over væggen bag dig? Kunne jeg? Kunne jeg? Oh my god, det kunne jeg.